Okay, så jeg vil gerne lave et bevis af fordoblingskonstanten. Så hvis vi har en eksponentiel forskrift, funktion, som er f af x lige med b gange a opløftet i x, så kan vi, for at finde fordoblingeskonstanten, skal vi bruge denne her forskrift. Hvis jeg husker rigtigt, hvis det hedder en forskrift. Det kan godt være mig, der er. Men den hedder T2 lige med log 2 divideret med log a. For at vi kan finde den, skal vi sige, hvis vi har en eksponentiel ligning her, så kan vi sige y1 er her, og så x1, så kan vi gange med 2, for at den bliver fordoblet, så vi har y2 og x2. Det her det er fordoblingskonstanten. Det er fordoblingen, fordi vi er ganget med 2. For at vi kan bevise, at det her det er rigtigt, så kan vi sige, vi har 2 her, så vi kan sige 2y lige med b gange a. Det skal også lige være et lille total, fordi hvis vi gør det på denne side, så skal vi også gøre det på den der side. Så vi har 2 gange b gange a x1. Og der skal også stå 1 der. Der kan vi så i stedet for det her total, der har vi jo der kan vi sætte den herop med x1 fordi at når den går opad for y, så går den også, så kan vi også tage den fra x, og så går den her, hvor der også står 2, og tage den sådan her jo. Men det er derfor, at vi kan tage den, få den til at se sådan her ud. Plus 2. Så det er meget, ja. Så kan vi jo, når de her så er, det her y, det er jo det samme som alt det her, som alt det her, hele den eksponentielle linje. Så vi kan sige 2 gange b gange a x1, b og a, lige med b gange a x1 opløftet i x1 plus t2. Så b kan udlignes med b på den anden side, ved man kan dividere b over på den anden side, fordi det er ganget. Man kan også gøre det med a, fordi det også kan divideres med hinanden. Og så, jeg mangler lige noget. Det her kan vi ikke gøre endnu. Vi skal lige have T2 til at stå alene. Det kan vi gøre ved at sige, det her er det samme som, kan jeg lige skrive ned her, a x1 plus t2 er det her er det samme som a x1 ganget med t ganget med a
opløftet i T2. Det kan man godt se. Så det her er lige med det her. Så der må vi gerne skrive b gange ax1, og så gange a opløftet i T2. Og så også lige skrive et andet på den anden side. Bum, bum, bum. Og nu kan vi forkorte, så vi kan, så de to udligner hinanden. De to udligner hinanden. Og så er vi tilbage med 2, fordi der er 2, og a opløftet i T, det er noget skrevet af. A opløftet i T2. Så for at vi kan få T2 til at stå alene og blive isoleret, så der kan vi sige, der kan vi putte det i log, så vi siger log 2 lige med, der skal stå log a opløftet i T2, og så stadigvæk log 2 lige med, og så fordi, når man putter det i log, så tager man det der opløftet og putter det foran, så vi kan nu sige T2 ganget med log a, og så er det jo meget nemt ved at bare at sige put log a over på den anden side ved at dividere, fordi det er ganget med, så vi kan sige bum, bum, bum. Så nu har jeg simpelthen divideret log a med log 2, så vores T2 står alene. Og det er så sådan, man beviser, at det her er rigtigt. Jeg håber, det kan bruges.